Næste punkt på dagsordenen er overrækkelse af doktorbreve. I ved godt, vi er jo forfærdeligt stolte af de mange PhD-studerende, vi har. Vi havde en meget stor PhD-dag forleden dag. Jeg ved ikke, om nogen af jer også har været forskningsstuderende, men der var også nogle medicinstuderende til stede. Jeg er bare nødt til at sige, selvom PhD-studiet og det med at få en PhD, det er rigtig, rigtig flot og rigtig, rigtig godt, så er det altså et forskningssvendestykke. Forskningsmesterstykket, det er altså at tage en doktorgrad. Det er således, at vi på universitetet i det hele taget, der er doktorgraden faktisk en uddøende race, lige på nær på vores hovedområde. Der er det stadigvæk noget, vi holder meget, meget i hævd, og det er den årsag, jeg sagde før, nemlig, at det er sådan virkelig, der hvor man sætter en tyk streg under sit videnskabelige virke. Man er jo tit sådan lidt ældre, når man tager en doktorgrad som sådan, men jeg er også sikker på, at dem, der har fået graden, de har også fået meget stor støtte fra deres familie derhjemme, så de tre doktorer, vi har nu i dag, skal have stor tillykke, men igen, tak til dem, der har stået bi hele vejen igennem, for det er jo en lang vej hele vejen igennem. Vi har tre doktoranter, hvor så kun en har mulighed for at være til stede i dag, fordi de to andre er aktive med andre uopsættelige ting i dag. Men en af doktoranterne er Gunnar Vase Toft, der arbejder med klorids effekt på fertilitet. En anden doktorgradsmodtager er Holger Jon Møller, der arbejder med en ny markør for kræft og hjertekarsygdom. Og så er der Jens Georg Hansen, som vi har til stede i dag, der har lavet en doktordisputats med titlen Akut rhinosinusitis, diagnostik og behandling af voksne i almen praksis. Og det med, at vi har en disputat, der faktisk er udspring i almen praksis, er faktisk lidt usædvanligt, og det er personligt meget stolt af Jens Georg. Så de her tre doktoranter, hvor som sagt kun én er til stede, skal vi ikke give dem alle sammen en stor hånd, mens jeg går ned og giver Jens Georg hans bevis. Dem er jeg, nu har jeg refereret til det et par gange, dem er der jo med til festen i friheden forleden dag, overværet jo, vi lavede det, jeg kaldte en alternativ lægeløftafgivelse med Spider-Man og alt muligt andet. Nu er det altså the real thing i dag, og ikke så meget pjat. Og I skal altså ikke gentage det, jeg siger, som I også gjorde det forleden dag. Det I skal gøre lige om lidt, det er, at I skal rejse jer op, og så skal I lytte til, at jeg læser det gamle lægeløfte op. Og så bagefter skal I give mig hånden, og I skal skrive under, og så er I rigtig læger. Det fylder rigtig meget i lørdag, om I nu var rigtig læger eller ikke rigtig læger. Så jeg vil gerne bede om at rejse jer op, de nye læger, de unge læger. Og så læser jeg lægeløftet op. Er I klar? Efter at have aflagt offentlig prøve på mine i de medicinsk-kirurgiske fag erhvervede kundskaber, aflægger jeg herved det løfte, til hvis opfyldelse jeg end ydermere ved håndtrækning har forpligtet mig, at jeg ved mine forretninger som praktiserende læge stedet skal lade det være mig magtpålæggende at, og så er der hele fire ting, I skal huske, efter bedste skønnede at anvende mine kundskaber med flid og omhu til samfundets og mine medmenneskers gavn, at jeg stedet vil bære lige samvittighedsfuld omsorg for den fattige som for den rige uden persons anseelse, at jeg ikke ubeføjet vil åbenbare, hvad jeg i min egenskab af læge har erfaret, og slutteligt, at jeg vil søge mine kundskaber fremdeles udvidet og i øvrigt gøre mig bekendt med og nøje efterleve de mig og mit fag vedkommende anordninger og bestemmelser. Nu er I en underskrift og et håndtryk fra at være læger, så I må godt sætte jer ned igen, og så skal I komme op, når I bliver kaldt op. Jeg har en nummerpige, Anne Mette Mørke, som vil læse jeres navn op, og så kommer I op, skriver under, giver mig hånden, og så er I læge. Undskyld, Anne Mette, I kunne ikke lade være. Ja, jeg overlever. Tror du ikke, jeg vil tage den her? Jeg skubber den lidt tilbage, så de unge mennesker ikke træder på den. Og så skal den ned i den her høj der. Ved første række ikke rejser, så lægger vi ud. Vi starter med Karoline Åse. Vi starter her.
Anders Åsted. Ali Abdul Hussein Abud. Lærke Albertsen. Ahmed Hussein Al-Mashhadi. Karl Tett Andelius. Jakob Bøge Andersen. Og Nina Lykkegaard Andersen. Sofia Elisabeth Andersen. David Reis Axelsen. Sascha Pernille Bak-Nielsen. Anders Bang-Nielsen. Marie-Louise Natalia Krantz Barkholdt. Esben Krarup Beimler. Jakob Bæk. Emilie Bækker Nielsen. Mads Bengtsen. Christine Jepsen Bendesgaard. Susanne Rohr Bjergård. Britt Borg. Martin Brandt. Astrid Sørbrøden Breda. Karen Riser Brun. Torbjørn Halle Brygger. Anna Byrjelsen. Søren Bønlykke. Anders Klemen Christensen. Anne Marlene Gram Christensen. Bjørn Borsø Christensen. Ditte Sigård Christensen.
Line Dahlstrøm Christensen. Marie Dehn Christensen. Maria Grålstøj Ørnhøj Christiansen. Allan Vestergaard Danielsen. Anne-Grethe Aalkær Danielsen. Selvom var det ikke noget med, at de skulle kunne stå op og have gode ben og sådan noget. Sara de Føns. Marie Denfeldt. Arnold Matovo Dungo. Heidi Bovarp Dyrup. Lone Aentoft Eggen. Andreas Ernst. Maria Fedosova. Anne Sigård Ferreira. Louise Kuhlmann Fransen. Marie-Louise Holm Fransen. Anne Gravballe. Anne Winter Gravesen. Jesper Damsgaard Gunst. Og Lise Damsgaard Gunst. Trine Hallager. Christian Kvist Hansen. Lykke Hedegaard Hansen. Signe Gitte Hansen. Signe Gitte Hansen. Stine Scott Hansen. Golam Abbas Hakjo. Karolina Emma Hedsund. Nicolas Sigidius.
Josefine Bæk Heilesen. Abdi Hafiet Hirsi. Anne-Sophie Jejl. Jesper Holbæk Brindel. Camilla Holten. Sara Holmbo. Silla Lyng Hyldi. Anne-Katrine Væver Iversen. Inge Brosbøl Iversen. Jakob Christian Jakobsen. Peter Wulf Jakobsen. Ditte Mee Rahn Jensen. Ina Karstoft Jensen. Karen Henriksen Jensen. Martin Bækby Jensen. Morten Åbo Lang Jensen. Mads Søberg Jokumsen. Sigrun Alberg Johannes Dottier. Ja, nu står der Jakob Winther Kirkegaard på min. Det passer nok ikke helt. Hvad står der? Vi tager Jakob først. Jakob Winther Kirkegaard. Hvad siger I til Ingrid Held Knudsen? Ja, det tror jeg. Kan du ikke komme op og sige, hvad du hedder? Så skal vi tage dig. Hun er der. Det er altså ikke en, der har snedt sig ind. Den er god nok. Se, det var Ingrid. Så kom vi til Maria Pilmann Christensen. Pernille Valbom Christensen. Line Skovsen Christiansen. Mona, du må gerne komme med fremad. Mona Kærbøl Christiansen. Simon Kallestrup Christiansen.
Anna Maria Kylberg. Så kommer K. Og så Susanne Stadsgaard K. Frederik Udendal Larsen. Julie Brogaard Larsen. Christina Laugesen. Nisbrik Lauridsen. Clara Mortensen Laursen. Mia Klinkvort Laursen. Martin Albert Lundorf. Jonas Christian Lunen. Julia Lyngsø. Anne-Sophie Holmegaard Lynderup. Gustav Mathiasen. Niels Bjerregaard Mathiesen. Bettina Grønhøj Mærkin. Sonja Iskværdu Riesmeier med ven. Johanne Mose. Anne Melgaard Nielsen. Esben Sommer Nielsen. Karen Bang Jin Nielsen. Kip Nielsen. Christine Damgaard Nielsen. Det skal du ikke sige, Allan. Lars. Lars Kasper Korsholm Nielsen. Marie Bak Nielsen. Mie K. Nielsen. Sara Krohn Nielsen. Signe Berljot Nielsen.
Stine Skodborg Fjendborg Nielsen. Måske Fjendbo Nielsen. Jens Jakob Nørby. Jens Christian Nørgaard. Lea Nør. Caroline Sofie Grandjean Åderskov. Anders Øst. Niels Ockels. Lotte Olsen. Jon Emil Philip Olsson. Ture Filskov Overvad. Allan Kanstrup Pedersen. Anne-Kristine Fisker Pedersen. Iben Bak Pedersen. Mette Bjerregaard Pedersen. Michael Høgild Pedersen. Signe Hus Pedersen. Stine Skjødt Pedersen. Christina Rask Petersen. Henrik Bjørn Petersen. Lavlin Petersen. Niels Krindel Petersen. Olof Joachim Petersen. Thea Unger Pistor Ribold. Rasmus Kapalu Broge Grikkelsen. Michael Grot Ries. Lene Møberg Risager. Anne Pien Rotte. Christina Rossi.
Tone Maria Mørk Robak. Astrid Søndergaard Smedes. Nana Brink Scholz. Sarah Dinsen Schulz. Kira Schreiner Simonsen. Stine Bro Sjøholstrand. Ellen Marie Lund Skammeritz. Lise Skovgaard. Sofie Overgaard Skriver. Mads Skrøder Christensen. Sigurd Beyer Slot. Tale Marie Ørntoft Snerum. Tine Kjede Sommer. Maiken Korsgaard Sørensen. Charlotte Josefine Linnea Madsdotter Strøm Melin. Anne Studsgaard. Rebecca Oxenvad Svare. Jan Rune Svensson. Karl Martin Söderström. Jeanette Sørensen. Lasse Elager Sørensen. Nina Gedbjerg Sørensen. Rasmus Reinholdt Sørensen. Eva Sini Tangaraya. Det bliver nok ikke bedre. Jeanette Drost Thomsen. Leve Henning Thomsen. Melissa Dawn Thompson.
Jørgen Tilma. Rikke Søgaard Tolstrup. Peter Vedel. Mette Dam Vestergaard. Jenny Korsgaard Villassen. Mette Hansen Viuf. Sara von der Marse. Max Anders Wolf Ryberg. Erik Christian Maurice Frange. Og Anne Maj Hinkjær Østergaard. Jeg siger tak for hjælpen med oplæsningen. Alle dem, der ikke er blevet læger, de bedes rejse sig op, og så give de her unge, dygtige mennesker en kæmpe applaus. Det havde de fortjent, havde de. Endnu en gang, vi er ved at runde af, og nu skal vi ud og have lidt til ganen, både med og uden alkohol, det bestemmer I selv. Vi er ved at være slut, som sagt, og endnu en gang tillykke til jer kandidater.